At installere og aktivere et eSIM-kort fra Olafly på din Samsung Galaxy er ret nemt. Husk at installere dit eSIM-kort et par timer før din rejse, og aktivere det, når du ankommer til din destination. Når du har foretaget dit køb på vores hjemmeside, sender vi dig en e-mail med alt det, du skal vide for at kunne færdiggøre denne proces. Lad os komme i gang. Find din telefon. Først skal du sørge for at have stabil internetforbindelse, såsom Wi-Fi eller mobildata. Gå til indstillinger og derefter forbindelse. Når du er der, skal du kigge efter SIM-administrator for at finde installationsmulighederne for dit eSIM-kort. Under eSIM-kort skal du vælge Tilføj eSIM for at starte installationsprocessen for dit nye mobilabonnement. Vælg Scan QR-kode fra tjenesteudbyder. Her har du to muligheder: at installere med en QR-kode eller installere manuelt. Sådan installerer du med en QR-kode. Du skal have adgang til den kode, vi har sendt dig via e-mail, enten på en anden enhed eller udskrevet. Placer QR-koden i boksen, der vises på skærmen. Vent et par sekunder, så vi kan identificere dit nye mobilabonnement. Hvis du ikke har en anden enhed eller udskrevet kopi af QR-koden, kan du udføre installationen manuelt. På samme skærm skal du trykke på muligheden Angiv aktiveringskode under feltet. Kopier og indsæt den manuelle installationskode til Android, som vi har sendt dig. Tryk på Opret forbind og vent et par sekunder. Når abonnementet er blevet identificeret, tryk på Tilføj for at føje det til din enhed. Hvis du vil ændre navnet på dit eSIM-kort, skal du trykke på dit nye abonnement og vælge den mulighed, der hedder Navn. Vi anbefaler, at du kalder det noget i retning af Olafly plus din destination. Tillykke! Du har nu installeret dit eSIM-kort. Er du allerede ankommet til din destination? Nu er det tid til at aktivere dit eSIM-kort. Gå tilbage til indstillinger, derefter forbindelser og SIM-administrator. Under foretrukne SIM-kort skal du trykke på mobile data og vælge dit nye eSIM-kort fra Olafly som standard for mobildata. Hvis dit abonnement inkluderer opkald, skal du trykke på opkald og vælge Olafly som standardabonnement til at foretage og modtage opkald. Herfra anbefaler vi, at du deaktiverer dit primære SIM-kort. Dette vil forhindre yderligere roaminggebyrer på din regning. Gå tilbage til forbindelser, gå til mobile netværk og vælg muligheden Data Roaming for at aktivere dit eSIM-kort. Og det var det. Dit eSIM-kort fra Olafly er nu aktivt. Velkommen tilbage til verden. Du er nu forbundet. Hvis du har brug for hjælp, bedes du kontakte vores kundeservice-team i chatten. Vi er der for dig 24/7. Vi holder dig forbundet, uanset hvor du er.